ham her, han kan hoppe mega højt, tror jeg. Det gik i hvert fald godt sidste gang. Wow. Kan I se, hvad jeg sagde? Det var jo rigtigt. Hvor sygt. Lige se, der ligger hans mobil. Se, den er kommet helt deroppe fra. Det er helt sindssygt. Jeg er spændt. Hvad var det? Frederik, ved du, hvad det var? Nej, det tror jeg ikke. Lad os lige kigge. Shit, det er Mads! Skynd dig, ring efter et politi. Skynd dig. Kom nu. Du må klare det, Mads. Vi skal ham over på maven. Skynd dig nu. Kom nu, vi må klare den. Kom nu, skynd dig nu, mand. Giv ham kun stjerne, der. Altså, skynd dig nu, ambulance. Kom så, nu tager han. Ja, goddag. Du snakker med Frederikshavn Politi. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Der er en, der faldt med på trampolin lige nu. Hvad er navn? Mads Ølgaard. Jeg er på en behold nummer 2. Kig. Du må klare den. Vi kommer hen med det samme. Okay. Okay, hej. Skynd dig.